Hvad drikker? Vi drikker færden. Ja! Okay. Come on. Hey, I kender reglen. Jeg tror ikke, Steff kender reglen. Kender du reglen, Claus? Ej, kan vi ikke godt finde på en anden tradition? Du behøver ikke komme hjem. Du skal ikke bo sammen med nogen prostituerede. Jeg er ikke prostitueret. Enten eller. Du er ikke en af drengene. Du må ikke melde mig til politiet. Jeg ved godt, du aldrig har brudt dig om mig, men du kan ikke ødelægge mit liv på den her måde. Kan du ikke stå op? Jeg kan ikke slås, mand. Kan du ikke slås? Det er det eneste, du skal, mand. Du skal fucking slås. Kig på mig, når jeg Kan du ikke fortælle mig om noget godt, jeres forening har gjort for verden? Vi to havde et aftale. Ja. Vi to havde et aftale. Holder du kæft. Nu har vi en ny aftale, og det er sådan, det bliver. Er du med? Ja, jeg havde en opgave. Hey. Nu har du fået en lille opgave mere. Er det et problem? But I've been backstabbed by everyone I know. I was abandoned by my fucking family, man. I used to work at fucking McDonald's before I did YouTube and Instagram, man. Så Dorte kommer ikke. Tak for i dag. Vi er virkelig kede af det, men kan vi ikke gøre det alligevel? Nej, vi kan ikke noget. Hør nu efter. Kan vi ikke? Right, nu skal du stoppe med at snakke. Ja? Hvis Messi ikke er her, så er der ikke nogen historie. Er du måske Messi? Hvad? Nej. Hvad, skal jeg gå mere ned på dig? Hvad? Skal jeg tage hårdt fat? Er det det, du vil have? Er det det? Hvad? Skal jeg dominere dig? Nej, jeg kan godt være ham. Skal jeg gøre det? Lad du være. Er det det, du vil have? Klar til at synge? Skal jeg ned med på? Vil du ikke godt gå ud? Er du lige sød, ikke? Nu hygger I. Ikke? Hvad så nu? Jeg kan høre mig selv. Men... Vil du ikke godt gå ud? Gibt es Überlebende? Nein. Und hat jemand außer Ihnen das Wrack gesehen? Vågn op. Er du vågen? Sæt dig op. Sæt dig op, mand. Slap af, mand. Hvad har du forestillet dig? At du kunne slippe afsted med at voldtage min datter? Sie können das Gelände verlassen. Sæt dig ned, så husk, hvem jeg arbejder for. Husk, hvem du arbejder for. Du står op om morgenen. Og skal du slås. Du skal ikke se så bange ud. Kom nu, vi hygger bare lidt. Kom nu. Vil du ikke godt gå ud? Vi hygger lidt, ikke? Gå ud! Så skubber du til mig. Det er der ikke nogen grund til. Hvad? Fuck, man. Slap nu af, mand. Slap nu af. Slap af, mand. Look at me now. Look at me now.